Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg står her med nogle rigtig søde babybukser, og de er blevet piftet op med de her små muskinslapper. Det ser smart ud, men det har også en praktisk betydning, når babyen nu skal kravle hen over gulvet i fuld fart. Så ved vi, der er et stort slid på de der børnebukseknæer. Og der er muskinslapper faktisk en god løsning. Det er lige lidt mere slidstærkt end nogle af alle de der sjove, broderede lapper, og så dækker de jo et godt område. De her ruskinslapper mini er jo i hvert fald tænkt til et lidt mindre projekt, så babybukser er de fine til, men også hvis du har nogle lette cashmere voksen trøjer for eksempel, hvor det ikke skal være så fyldigt og tungt med ruskinslapper på ærmerne, der er de også rigtig fine. Findes i et væld af farver, og de er jo så til at stryge på, og det vil jeg vise jer her, hvordan det foregår. Her har jeg klippet den lille babybuks. Det er efter Minikreas 11415. Og for at få placeret lappen, så folder jeg lige buksen. Så jeg har inderbensøm her. Og så kan jeg se, at den er lavere på forstykket, så jeg nu er på forstykket. Det er altid om på rumpen, den er højest. Så her skal vi have placeret lappen. Og den skal ned og være sådan rimelig tæt på den nederste søm, for her kommer jo en rib på, så det lille knæ sidder jo ikke ret langt fra ribben her. Husk, der er en centimeter søm her, og vi har også en centimeter søm her. Så jeg skal sådan lige centrere lidt over mod siden her. Og så markerer jeg. Bare lige for, at jeg skal have begge to placeret ens. Så har jeg lige markeringen. Og det samme gør jeg på det andet ben, for markeret op. Og så er vi klar til at skal over til strygejernet. Strygejernet er sat på to prikker. Og så placerer jeg nu lappen her efter mine markeringer. Sådan der. Og så lægger jeg lige et strygestykke henover. Sådan. Og så er det cirka 20-30 sekunder, og det er jo et godt pres. Jeg trykker hårdt ned her og er stillestående tryk i 20-30 sekunder. Og jeg er sikker på, at strygefladen dækker hele lappen. Så. Og den sidder sådan nogenlunde fast nu, så gentager jeg lige processen om fra vrangsiden. Får den igen de der 20-30 sekunder med et godt tryk. Og strygestykket forhindrer, at man får nogle skarpe kanter og altså er hård ved stoffet. Så tager den lige og bløder varmen ud. Sådan der. Så nu har vi en fin lille mini-ruskinslap strøget på. Den sidder godt på. Men fordi det er et elastisk materiale, og lige så snart babyen vil begynde at kravle, så vil sådan en lap løsne sig. Så skal vi over have den syet fast på symaskinen. Så det skal vi gøre nu. Så har jeg sat mig her ved symaskinen, og vi skal have syet den lille muskinslap mini rundt i kanten. Fordi det er sådan noget meget elastisk stof, så er der nogle gange, man på nogle symaskiner, så får man stoffet til at bule, når man skal sy noget fast der ovenpå. Så jeg lægger lige sådan et stykke riveflisseline under. Riveflisseline er uden lim, og det er til at rive af bagefter. Det er kun for at hjælpe, når man syr rundt. Så den sørger jeg lige for, at den dækker hele fladen her på bagsiden. Og så synes jeg, det er flot at bruge sådan en lidt kraftig stikning. Og det er det, der hedder en træstingslige ud. Og den er på langt de fleste symaskiner.
bare for et udtryks skyld, at det lige giver sådan en lidt fin syning rundt i kanten. Her sidder jeg ved Husqvarna Viking Onyx, og jeg har valgt her ved lige ud sømmen, den midterste her, det er den, der hedder S1, den laver de her tristings lige ud. Og så har jeg en almindelig polyestertråd i. Sådan der. Og så skal jeg så køre turen rundt i kanten her, og jeg starter ligesom der på midten af langsiden, i stedet for lige at starte i en runding. Og sådan en tristings lige ud, den kører altså 2 skridt frem og 1 tilbage. Og kører bare i et stille og roligt tempo. Når jeg kommer herop i rundingen, hvis jeg skal flytte stoffet, så skal jeg tænke på, at jeg skal holde med nålen nede. Så har du en symaskine, hvor du kan trykke nålen ned, så er det en god idé her. Og jeg gør det ligesom i det tredje sting i det her forstærket ligesømsting. Så jeg undgår at få sømmen brudt midt i et sting. Så stille og roligt rundt i kanten her. Hold med nålen nede, hvis man lige skal dreje lidt ekstra. Forstærket ligesøm er, som i ordet forstærket, en god og stærk søm. Men altså også flot, fordi den giver den her kraftige udseende. Så det ligner, jeg har syet med en tyk denimtråd, men det er bare en almindelig tykkelse sytråd. Og riveflislinen, den ligger bare helt neutralt her nedenunder og sørger for, at det ikke kommer til at bule, når jeg sådan kører rundt i rundingerne her. Tænk også på farten. Kører man med et jævnt tempo, så får man altså også et mere ensartet flow i sømmen, i stedet for sådan noget hurtig, langsom kørsel. Så linjer jeg rundt. Lille hæft her, da vi overlapper, rammer sømmen. Og så skal vi lige have enderne klippet af. Så har vi fået den lille lap syet på med en fin og kraftig stikning. Og så har riveflisen gjort det, den skal. Så heromme på bagsiden, så tager vi simpelthen lige fat og rykker flislinen af. Det er sådan lidt ligesom en frimærkeeffekt, at den bliver frigjort her, hvor alle hullerne er. Sådan der. Men det betyder, at vi nu har et helt jævnt flow, der ikke er noget, der bølger og buler her i stoffet. Og så er det bare at gå i gang med at få bukserne syet sammen, så de er klar til flere kravleture. Rigtig god fornøjelse.